Jeg sidder her med administrerende bankdirektør Jan Ulsø Madsen fra Vestjysk Bank, som var regnskabsaktuel tidligere på ugen med deres årsregnskab for 2023. Nu var tanken egentlig, at vi skulle kigge lidt ind i 2024, men Jan, kunne du ikke sådan lige give os et kort overview på, hvordan 2023 sluttede af for jer? Jo tak, det vil jeg meget gerne, og tak for invitationen. Jamen 2023, den sluttede jo rigtig godt af. Altså vi landede jo et rekordresultat i Vestjysk Bank, hvor vi også kunne udløje op til 50% til vores aktionærer over et overskud efter skat, så det har været en rigtig god afslutning. Det jeg virkelig nok glæder mig mest over, det er, at vores udlån er steget ganske pænt i 2023, således at vi nu får en flyvende start ind i 2024. Så der har været rigtig mange gode ting i 2023, som vi kan se tilbage på. Det har været en fornøjelse. Og hvis vi så skal kigge på 2024, hvad er det, I forventer jer året der? Jamen, vi forventer jo lidt lavere indtjening, og det vi har guidet, det er jo 1 milliard til 1,2 milliarder. Og det er jo et udtryk for, at vi tror, at renten vil falde lidt i løbet af i år. Og det gør selvfølgelig, at vi forventer ikke at kan helt tjene det samme. Vi forventer også måske en lidt lavere aktivitetsniveau i 24, end vi går i 23. Men ikke noget voldsomt andet, end vi kommer stadig fint igennem det. Og igen, hvis vi lander på det resultat, vi har guidet her, så er det vores anden bedste resultat. Så det er stadigvæk ganske det første. Og 2024, det går jo også hen og bliver dit sidste år i banken, Jan. Hvem er det, der overtager efter dig, og hvornår er det egentlig, du stopper? Og hvad er det, som du tager dig med fra dine år her i Vestjysk Bank? Jamen, jeg stopper 1. juli, eller 30. 6. er det jo i virkeligheden. Og så kommer Peter Hupfeldt til. Peter Hupfeldt er startet her 1. januar, og er i dag viceadministrerende direktør. Og ham og jeg, vi følges ad rundt, og så jeg kan viser ham den bank, han skal overtage. Vi kommer rundt og møder samarbejdspartnere, vi kommer rundt og møder kunder, vi kommer rundt og møder medarbejdere, ikke mindst. Og så han får en blød start her, kan man sige, de første 6 måneder, hvor jeg så driver banken videre, og så er planen, han skal overtage det af 1. juli. Jeg tror, det bliver et rigtig godt skifte. Jeg tror, tiden er rigtig. Jeg synes, jeg har selv truffet en beslutning om at stoppe, så derfor er det jo for mig det rigtige tidspunkt at gøre det på, og jeg tror, Peter er en rigtig god person at få ind, han kan være med til at bringe banken det skridt videre, som banken har synes jeg også behov for, og i virkeligheden også kan håndtere. Og det jeg vil tage med, jamen det er jo selvfølgelig de 10 år, jeg har været i Vestjysk Bank. Det har været i virkeligheden en vild rejse, vi har været på, fra at vi jo vejede for godt 80% af staten til nu, hvor vi jo i dag er en gruppe 1 pengeinstitut med meget høj kapitalisering, god indtjening, god forretningsmuligheder fremadrettet. Så jeg er da stolt over det, jeg afleverer videre til Peter og Holt, og jeg vil selvfølgelig interessant følge det efterfølgende. Jeg er stadigvæk aktionær, som jeg siger til Peter, så jeg vil jo stadigvæk dukke op og forvente, at jeg får stadigvæk min udbytte, hvis det er muligt fremadrettet. Så jeg håber alt det bedste for dem. Tusind tak for det, Jan. Tak.